Jeg har noget, jeg skal fortælle jer. Det er egentlig en hemmelighed, men jeg fortæller det alligevel. Jeg har været på et Science Cup arrangement, arrangeret af Ingeniørforeningen Ida i dag. De har fortalt os hemmeligheden om, hvordan man bliver rig. Hemmeligheden om, hvordan man skaber en god virksomhed. Der er 2 hovedpointer. Det ene det er, du skal lære at erkende din fejl. Du skal være stolt af din fejl, og så skal du rette den. Og det andet, det er, at du skal aldrig nogensinde sige nej til en idé. Du skal være positiv over for alle idéer, der kommer, uanset hvad. Hvad for eksempel? Hvad er der sket? Det må jeg sgu da ikke vide! Nej, skal du kun for seje mennesker!